Diverse. Der er så mange ting, der er godt ved det her, jeg gør nu. Det er selvfølgelig min mening. Der er jo ikke nogen videnskabelig opskrift på, hvad der er godt med uddannelse af heste. Men for det første, så kan I se, hvor meget pulsen kommer op ved at ride 5-10 minutter, alt efter hvor god form de er. Små spring, men med fyld, sådan at de både lærer at springe fyld. De har ikke rytter på, så der gumper ned i ryggen. De skal lære selv at tage en beslutning. De får deres kondition trænet, som I kan høre her. De får trænet og være sammen med mig her fra jorden af. Være sammen med mig, hvor jeg lærer dem at kende i en anden situation, som jeg kan bruge, når jeg sidder på dem. Jeg ved, at ham her, han springer jo selvfølgelig klart bedst, hvis det er, at jeg kan få ham fremad med en vis form for ro. Det samme, sådan reagerer han også fra jorden af. Hvis du jager for meget på, så får du ham ikke ned igen i tempo. Hvor shift kan man godt lige peppe lidt op. Og det kan man alle sammen også bekræfte ved at gå på jorden. Så er der nogen, der siger, hvad så? Det kan du da se, når du rider dem. Jeg synes jo, det er rigtig vigtigt, at man også ved, hvordan ens hest er i fri. Og den her kontakt med hestene gør også, at jeg faktisk ude i det fri, hvilket er videnskabeligt bevis, for jeg har masser af gange fanget hestene i det fri, at jeg simpelthen har en vis form for horsemanship ved at være sammen med dem fra jorden af. Og det synes jeg, der er flere af både amatører og professionelle, der burde gøre.